Nej, i min bestræbelse på at fortælle lidt om arbejdet i Regionsrådet, så vil jeg gerne ud over de infobrev, som er sendt ud en gang i kvartalet, prøve at informere lidt om, hvad det egentlig er sket på regionsrådsmødet, som jeg synes er særlig vigtigt. Og vi lige netop nu her afstod regionsrådsmødet i dag her i Vejle, hvor vi har været første behandling af budget 2019. Og det er faktisk ret vigtigt, regionsrådsmødet det her, for det er her, vi fastlægger, hvad der skal ske hele næste år. Og ud af et samlet budget på omkring 25 milliarder, så er vi i den heldige situation, at vi har omkring 73 millioner til rådighed. Det lyder umiddelbart ikke så meget. Men i forhold til de fire andre regioner, som skal spare, så kan vi altså lave nogle nye tiltag. Og i Socialdemokratiet, der har vi arbejdet meget med, at vi vil blandt andet have ventetiden på høreapparater sat yderligere ned. Og så vil vi have lavet, sådan så regionen tager flere lærlinge, især inden for metalområdet. Vi vil også have, at regionen skal tage flere lærlinge med særlige behov. Og der forestår vi også, at det bliver ansat en mentor til at hjælpe netop den gruppe, så læser de kan fastholdes i et uddannelsesmiljø. Og det hele hendes er faktisk særligt velkommen. Og så med henvisning til al den forureningssnak, det har været omkring Grindsted, der forestår vi nu, at vi går i gang med nogle konkrete tiltag. Og det kunne for eksempel være, at vi i dag, hvor forureningsfanden den løber ned mod åen, at vi der etablerer en form for afværgeforanstaltning, så læser vi måske, og forhåbentlig kan få renset vinylklorin ud. Og det kunne være på en måde, hvor vi henter vandet op, kører det igennem et rensningsanlæg, og så pumper det tilbage igen. Det er nogle af de ting, vi skal prøve af i forsøg, og der har vi heldigvis nogle gode erfaringer op fra Kærgårds Lidplantage, som vi vil arbejde videre med. Det var nogle af de ting, som jeg gerne vil informere om den her gang, og så håber jeg, at I vil følge med, og hvis I er interesseret i at få mit nyhedsbrev også, eller min informel, så send mig en mail, så skal jeg nok sørge for at sende det videre til jer, også hver gang jeg lægger noget nyt ud. Tak fordi I gav jer se med.